vridbord med dyvelstyr i toppen, har de sin berettigelse i naturen? Jeg vil sige både ja og nej. Jeg var godt klar over, at jeg skulle have et 30 mm bord, hvis jeg skulle lave en ordentlig svensk fakkel. Problemet med det her bord er, at dyvelstyret i toppen er 25 mm. Det vil sige, at hvis jeg skal bruge det i naturen til at bygge møbler med, eller en hammer eller lignende, så passer de ting ikke sammen. Der er 5 mm forskel, det duer jo ikke. Derfor har jeg også købt et 25 mm bord med 25 mm dyvelstyr. Det så nemmere ud på papiret. Måske jeg skulle gøre noget ved dem her. Det er begrænset, hvor meget jeg kommer til at bruge lige præcis det her 30 mm, fordi det er hårdt. Det tager lang tid at stå og lave en svensk fakkel. Der er andre måder at gøre det på. Jeg vil måske købe et fladbord, spadebord, kald det hvad du vil, i stedet for at så lave det hjemmefra. Jeg har masser af andre måder at lave mad på ude i naturen. Så min anbefaling herfra, og du finder en link til det her vridbord i beskrivelsen lige her nede under.